Et af de numre, som har jeg klaret over, klaret sig rigtig godt over på P3, det er som sagt Raske Penge og Klumpen med rundt. Og for ligesom at fejre, at missionen i hvert fald til dels har lykkedes, så har jeg tænkt mig at spille lige præcis det nummer. Men i et helt nyt remix, som Raske Penge sendte til mig en halv time før udsendelsen gik i gang. Så her er det Raske Penge og Klumpen i et RDG remix med det nummer, der hedder Rundt i bas på B6 Beat. Det er Klumpen og Raske Penge. RDG Produktion. Lyt! Hele verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke kun om dig. Oh nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Hele verden drejer rundt. Og den drejer altid den samme vej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Alt hvad du sender ud kommer tilbage ind igen. Det hævner sig det man gør rundt om i verden. Spytter du mod skyen får du selv regnen. Alt hvad du smider ud kommer med dig hjem. Igen. Mennesker bliver til jord, lort bliver til gødning. Planter bliver til foder, bliver til kød, bliver til penge. De siger, at det drejer hjulene i et kæmpe stort system. Men jeg tror, det er et heldigt princip, at det skal snurre rundt, når du stiver. Snurre rundt, når du på trip. Verden drejer, men du mærker det ikke. At den må dreje sig om noget, man ikke kan regne ud med matematik. Hele verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke. Mennesker vil gøre alt for at få lov at sove trygt. Normalisering, overvågning, ja hvor langt vil de gå. Privatisering, assimilering, snak og verden helt i stå. For verden kan ikke dreje, hvis du ikke må være dig selv. Gå rundt og vær en anden, nej det holder ikke helt vel. Så lev et godt liv og hold på dem du holder af. Og lev hver dag i dit liv, som var det den sidste dag. For verden drejer rundt. Og ja, den drejer sig ikke. Hele verden drejer rundt, og ja, den drejer sig ikke kun om dig. Oh nej. Hele verden drejer rundt, og den drejer sig ikke kun om dig. Hele verden drejer rundt, og den drejer altid den samme vej. Hele verden drejer rundt, og den drejer sig ikke kun om dig. Ja, mand. Det er mand som produktion. Således lød altså det her remix af Klumpen og Raske Penge, lavet af RDG.